ikke, om man kan se det ordentligt på filmen, men det ser faktisk ud som om, at kyllingelåret trækker vejret. Har man nogensinde set noget så grotesk? Og straks kommer man til at tænke på Eraserhead. Nå, men hvorom alting er, så har vi her liggende på gulvet Gustav Møller Stefansen, 10 uger og 3 dage. Han kan godt lide at sutte. Er det rigtigt, Gustav? Kan du godt lide at sutte? Ja. Faktisk er han lidt frustreret over, når han kan få sutten ind i munden. Eller andet ind i munden. Og han er begyndt at række ud efter ting. Så næste skridt bliver vel nok at tage fat i tingene og hive dem ind i munden selv. Men nu prøver vi så at give ham sutten. Den er her. Er det den, du vil have, Gustav? Ja. Den er ikke så tosset, vel? Og så kan han ligge her og beundre sit legetøj i sit aktivitetscenter ude i køkkenet. Alt imens er kyllingelårene er ved at blive brune. Det må være en fantastisk film, der kommer ud af det her.